Alt for ham er Oswald Chambers. 10. februar Er din forestilling om Gud ved at sulte i hjel? skriver Løft jeres blik til, til himlens og, se, han skabte disse. Isaias 40, 26. Guds folk var på Isaias' tid på vej til at sulte deres forestilling om Gud i el, ved at se hen til afguderne. Jesaja fik dem til at se mod himlen. Det vil sige, at han fik dem til at bruge deres forestillingsevne rigtigt. For et gudsbarn er naturen sakramental. Er vi gudsbørn, har vi en vældig skat i naturen. I hver blæsende vind i hver er årets dage og nætter, i hver tegn på himlen, i hver jordens hvor og høst. I alt kommer Gud virkelig til os, om vi ganske simpelt bruger vores underernærede forestillingsevne til at forstå det. Tegnet på at være åndelig samlet er at sætte forestillingsevnen i fangenskab er det da et billedes ansigt, der genstande for din forestilling om, om, Gud. Er afguden dig selv, dit arbejde, dit forudfattede, din, din, forudfattede mening om, hvordan en arbejder skal være, dine erfaringer om frelse og heliggørelse, i så fald er din forestilling om Gud udsultet. Møder du vanskeligheder, er du uden kraft. Du kan kun lide i mørke. Er din forestillingsevne svækket? Sig da ikke tilbage til dine egne erfaringer. Det er Gud, du trækker til. Gå bort fra dig selv. Bort fra dine afgudsbilleder. Bort fra alt, hvad der har ødelagt din, din forestillingsevne. Stå op. Tag imod det samme hunds ord, som Isaiah slyngede mod det afgudstyrkende folk. Vend bevidst din forestillingsevne mod Gud. En af grundene til, at vi bliver til nar med hvor beden er, at vores bøn mangler fantasi. Der er ingen kraft til at stille os selv ganske bevidst frem for Gud. Vi må lære, hvorledes vi skal blive som det brudte brød og det udskænkede vin gennem forbund, mere end gennem personlige forbindelser. Forestilling og fantasi er den evne, Gud giver et Guds barn, for at de kan stille sig uden for sig selv og nå ind i forhold, det, det aldrig har været i.